alle sammen og velkommen til den her video. I den her video der skal jeg selvfølgelig vise jer, hvordan jeg får det her look, som er et Halloween look. Og det her look er selvfølgelig stærkt inspireret af Dizzy Perkins look. Hun har lavet et look, hvor at hun også smelter, men det er et kranje, der er inde under i stedet for en robot. Og ja, jeg ved ikke, jeg synes, jeg har sådan set det her i en Halloween film på et tidspunkt, eller en eller anden gyserfilm, hvor der er en eller anden robot, der smelter. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men ja. I hvert fald så er jeg rigtig, rigtig vild med, hvordan looket kom til at se ud, og jeg håber virkelig, at I kan lide den her video. Ja, hvis I gerne vil se, hvordan jeg får det her look, så skal I bare se videre i den her video. Jeg tænker, at jeg starter med det stykke, hvor jeg skal være sådan glamorous, så egentlig bare sådan normal makeup look. Så jeg starter egentlig bare med at fylde min bryn ud, og jeg tænker, at det bare skal se helt perfekt ud, sådan så at det ligesom går fra perfekt til fucked up robot. Jeg påfører bare en lille smule concealer på mit øjenlåg som en slags base til mine øjenskygger. Og den første øjenskygge, jeg starter med, er bare en hvid øjenskygge, som jeg bruger til at sætte hele mit øjenlåg. Så går jeg ind med en medium brun øjenskygge og påfører den med crease for at få en lille smule dimension. Og nu går jeg ind med en lidt dybere brun farve og påfører den lige med crease for at få endnu mere dimension. Og blender det lige ud med min blending brush igen. Nu tænker jeg, at jeg vil lave en winged liner, fordi at det synes jeg bare gør det lidt mere glamorous. Og så skal jeg selvfølgelig også have nogle lashes på, så jeg bukker lige mine vipper først. Og jeg tænkte, at vi godt kunne tage nogle ret vilde vipper på. Så altså de vipper på, som er fra Sia Boutique. Jeg håber, jeg udtalte det ordentligt. Jeg starter lige med at påføre noget primer, og jeg påfører faktisk primeren i hele mit ansigt, fordi at det, jeg skal have på i den side, hvor jeg skal være robot, det kommer til at dræbe mit ansigt fuldstændig. Så lad os håbe, at min primer kan sådan redde det lidt. Og foundation. Og jeg påfører bare min foundation sådan nogenlunde der, hvor den skal være. Og så selvfølgelig også noget concealer under øjnene. Blender det bare ud med min beauty blender, som jeg plejer. Og så sætter jeg også lige min concealer. Okay. Under øjet. Der skal vi selvfølgelig også have lidt øjenskygge. Og jeg starter bare med at være noget af den brune farve under øjet. Så tager jeg min pencil brush og påfører den lidt mørkere brune. Og fokuserer den ude i det yderste af mit øje og blander det lige så snart. Og så børster vi bare det her baking væk. Jeg tænker, at jeg også lige vil påføre bare en lille smule contour og highlighter. Først starter jeg lige med at konturere. Og lidt blush kan vel heller ikke skade. Og så til highlighter. Og highlighter også lige mit inner corner og mit brow bone. Wow, man skulle tro, at jeg lavede The Power of Makeup lige nu. Så nu skal jeg lave de der små meltdowns. Og ligesom med Desi, så vil jeg gerne have den køre sådan hen over næsen og så ned her. Og så skråt op her. Så vi starter bare ved næsen, tænker jeg. Og nu tager jeg sådan noget lim, som jeg kan påføre på min øjenbryn. Og nu kommer vi til det rigtig sjove. Vi skal have sådan en metallic i alt det her. Jeg bruger lige en lidt mindre børste til de her steder, hvor det skal være lidt mere præcist. Nu går jeg med en sort eyeliner og tegner de her steder lidt mere op.
tager jeg en sort eyeliner. Og hvorfor den heroppe i de her små huller. Og fylder bare ind og fader dem nedad. Og så Daisy, hun brugte sin finger faktisk til at fade det ned. Nå, men ligesom jeg tegnede hernede med en liquid eyeliner, det gør jeg så også heroppe nu. Nu skal vi jo have lavet det her robotagtige look ved at tegne nogle ting på mit ansigt. Okay, nu har jeg det i hvert fald taget hvid eyeliner på mine vipper. Det gik faktisk ret godt. Okay, vi skal have lavet de her plader, og jeg tænker, at jeg ikke rigtig vil lave sådan en speciel orden over det. Og så skal jeg også lige lade som om, der er nogle plader herinde under huden. Ja, en plade er ikke nok. Nå jo, vi skal have de der små runde ting på. Okay. Og nu skal vi så have skabt noget dimension mellem de her linjer. Så igen skal vi bare lave nogle små skygger, og det her det vil jeg så gøre med en sort øjenskygge i stedet for, fordi det er lidt nemmere at arbejde med, når vi skal gøre det på det her sølvagtige halløj. Og det skal være mere præcist, ikke? Så nu kan I se, at jeg har lavet skygger alle de steder, hvor det sådan der er under en plade. Nu vil jeg så bare lige give en lille smule dimension på siderne af pladen. Og der tager jeg ikke særlig meget øjenskyg på min vaste. Og nu mangler jeg nogle små ting faktisk. Og så er vi faktisk næsten færdige. Oh my god. Jeg elsker det allerede. Okay. Det jeg egentlig vil gøre, det var, at jeg vil tage lidt concealer. Så jeg kan rette mine små meltdowns lidt mere. Okay, og det sidste jeg mangler, det er faktisk bare, at der skal være en lille prik i alle de der små prikker, jeg har. Og jeg tror, jeg bruger min metallic farve, som jeg også har brugt i mit ansigt. Og nu er det her makeup look faktisk færdigt. Hvis det var, at jeg havde haft mere af den her liquid metallic ting,
så havde jeg også taget det ned her, så det ligesom var lidt mere complete. Men jeg havde ikke regnet med, at den ville løbe tør så hurtigt. Jeg er måske bare lidt dum, så det er blevet sådan, som det nu er blevet. Lad os bare lade som om, at der er et cut hernede, som gør, at der ikke er noget robotagtigt hernede. Så ja, jeg håber virkelig, at I kunne lide den her video, og hvis I kunne, så skal I huske at smide et like, og husk at subscribe til min kanal, så vil jeg blive rigtig, rigtig glad, og så ses vi snart igen. Hej hej! Og velkommen til den her video. I den her video, der skal jeg selvfølgelig vise jer, hvordan jeg får det her look, som er et Halloween look. Og det her look er selvfølgelig stærkt inspireret af Dizzy Perkins look. Hun har lavet et look, hvor at hun også smelter, men det er et kranje, der er inde under i stedet for en robot. Og ja, jeg ved ikke, jeg synes, jeg har sådan set det her i en Halloween film på et tidspunkt, eller en eller anden gyserfilm, hvor der er en eller anden robot, der smelter. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men ja. I hvert fald så er jeg rigtig, rigtig. Og så børster vi bare det her baking væk. Jeg tænker, jeg også lige vil påføre bare en lille smule kontur og highlighter. Først så starter jeg lige med at konturere. Og lidt blush kan vel heller ikke skade. Og så til highlighter. Og jeg highlighter også lige mit inner corner og mit brow bone. Wow, man skulle tro, at jeg lavede The Power of Makeup lige nu. Så nu skal jeg lave de der små meltdowns. Og ligesom med Desi, så vil jeg gerne have den køre sådan hen over næsen og så ned her. Og så skråt op her. Så vi starter bare lidt vildt med, hvordan looket kom til at se ud. Og jeg håber virkelig, at I kan lide den her video. Ja, hvis I gerne vil se, hvordan jeg får det her look, så skal I bare se videre i den her video. Jeg tænker, at jeg starter med det stykke, hvor jeg skal være sådan glamorous. Så egentlig bare sådan normal makeup look. Så jeg starter egentlig bare med at fylde min bryn ud. Og jeg tænker, at de bare skal se helt perfekt ud. Sådan så, at det ligesom går fra perfekt til fucked up robot. Jeg påfører bare en lille smule concealer på mit øjenlåg, som en slags base til mine øjenskygger. Og den første øjenskygge, jeg starter med, er bare en hvid øjenskygge, som jeg bruger til at sætte hele mit øjenlåg. Så gør jeg den med en medium brun øjenskygge og påfører den med crease for at få en lille smule dimension. Og nu gør jeg et med en lidt dybere brun farve og påfører den lige med crease for at få endnu mere dimension. Og blender lige ud med min blending brush igen. Nu tænker jeg, at jeg vil lave en winged liner, fordi at det synes jeg bare gør det lidt mere glamorous. Og så skal jeg selvfølgelig også have nogle lashes på, så jeg bukker lige mine vipper først. Og jeg tænkte, at vi godt kunne tage nogle ret vilde vipper på. Så altså de vipper på, som er fra Sia Boutique. Jeg håber, jeg udtalte det ordentligt. Jeg starter lige med at puffe noget primer, og puffer faktisk primeren i hele mit ansigt, fordi at det, jeg skal have på i den side, hvor jeg skal være robot, det kommer til at dræbe mit ansigt fuldstændig. Så lad os håbe, at min primer kan sådan redde det lidt. Og foundation. Og jeg påfører bare min foundation sådan nogenlunde der, hvor den skal være. Og så selvfølgelig også noget concealer under øjnene. Blender det bare ud med min beauty blender, som jeg plejer. Og så sætter jeg også lige min concealer. Okay. Under øjet. Der skal vi selvfølgelig også have lidt øjenskygge, og jeg starter bare med at høre noget af den brune farve under øjet. Så tager jeg min pencil brush og påfører den lidt mørkere brune, og fokuserer den ude i det yderste af mit øje og blander det lige så snart.